Men nu skal det hele heller ikke handle om helbred. Nu skal vi se tilbage på en af årets store begivenheder, nemlig dåben af lille prins Christian. Christian, Valdemar, Henri, John, jeg døber dig i faderens og sønnens og Helligåndens navn. Amen. Ja, det er fint. Han græd kun lidt, da han fik vand i hovedet, men det meste af tiden i kirken lå han trygt og stille i sin mors favn. Til gengæld fældede både far og mor en tårer, da deres lille søn blev døbt på en af årets koldeste dage. Til barnedåben var der inviteret mere end 300 gæster. Og udover den kongelige familie fra nær og fjern, den danske regering og det officielle Danmark, ja, så var der også inviteret mange af kronprinsparets venner, både fra Danmark og Australien. Mange danskere var troppet op ude foran Christiansborg Slotskirke for at følge den store begivenhed. Nogle af dem havde også et par gode råd til den lille prins. Det, som sker i dåben, gør os trygge. Det var biskop Erik Norman Svendsen, der døbte den lille prins i Christiansborg Slotskirke den 21. januar. Glæden er synlig på billederne af dagens dåbsfamilie. Både kronprinsens stolte bekendtgørelse foran Rigshospitalet af, at kronprinsessen havde født en velskabt søn. Og kronprinsessens varme smil, da hun forlod fødeafdelingen sammen med den nyfødte prins. Man bliver så glad, lød det til fotograferne. Alle forældre kan spejle sig i de billeder og genkalde sig vores egen glæde, da vi fik børn. Man er virkelig fyldt af glæde over livets under. Kronprinsparet havde valgt 8 faddere til deres søn. Kronprins Frederik havde selv 6 faddere til sin dåb, mens hans bror Joachim kun havde 4. Dronning Margrethe havde hele 14 faddere, da hun blev døbt tilbage i 1940. Må jeg bede forældre og faddere rejse sig? I forældre og faddere til dette barn, I er vidner på, at det er døbt i faderens og sønnens og Helligåndens navn. I forældre skal opdrage jeres barn i den kristne tro og bede for at det må blive i Kristus, ligesom det nu ved dåben er indpodet i ham. Og sker det, at forældrene dør, før barnet bliver voksen, der skal I fadere, så vidt det står til jer, drage omsorg for
at det oplæres i den kristne tro. Dertil give Gud jer sin hjælp og sin velsignelse. Fred være med jer. Amen. Prins Christians 8 fædre var prins Joachim, kronprinsesse Victoria, kronprinsesse Mette Marit, kronprins Håkon og kronprins Paulus. Derudover var der Marys søster Jane Stevens, kronprinsessens ven Jeppe Handværk og Marys australske ven Hamish Campbell. Og mens den lille prins fik sit navn inde i kirken, så gættede danskerne uden for kirken på hans navn. Dåbskjolen, som prins Christian blev døbt i, blev syet tilbage i 1870. I løbet af tiden er 16 kongelige børn blevet døbt i den selvsamme kjole. Blandt andre dronning Margrethe, kronprins Frederik og prins Joachim. Frederik! André, Henrik, Christian, jeg døber dig i Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Joachim Holger Valdemar Christian, jeg døber dig i Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen. Christian, Valdemar, Henri, John, jeg døber dig i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Kirken varede en time fra 11 til 12, og efter ceremonien var der reception for gæsterne på Christiansborg. Var det svært at blive enige om navnet kronprins Frederik og kronprinsesse Mary? Det var meget nemt at blive enige om navnet. Hvordan er han af temperament? Sover han godt om natten? Kronprinsesse Mary, har han et kælenavn? Og ikke bare forældrene var glade for dagen, det var gæsterne også. Og mens gæsterne ønskede kronprinsparet tillykke inde på Christiansborg, ja, så ønskede befolkningen udenfor Christian, Valdemar, Henri, John tillykke.